En af de centrale faktorer, når man arbejder med integration, er at forstå, hvordan identitet konstant forvaltes og genforhandles. Identitet er nemlig ikke givet en gang for alle. Identitet er en proces, som består af løbende dialoger med omgivelserne, vekselvirkninger med omverden. Det, man lærer i sin tidlige barndom, sætter selvfølgelig sit præg. Identitet indgår nemlig relationer til steder, til egen historie, til egen krop, men man bliver konstant udfordret, og man bliver hele tiden ved med at være i dialog. Man udfordres og lærer af situationer. Man spejler sig i de andre. Når man flytter ind i en ny kultur, er man stadig opmærksom og måske endnu mere opmærksom på de indtryk, man får. Og det påvirker en og udfordrer ens identitet. My name is Omar. I'm 17 years old. I'm from Gambia. Salam, man Amin hastam. Man 17 sal daram va az Afghanistan hastam. Ismi Hussein. عمري 18 انا من تونس. Vi skal starte med at lave film nu. Vi skal lave nogle små film om det at være fremmed i Danmark eller ny i Danmark. Jeg er Omar fra Gambia. Fra Gambia? Ja. Hvor mange år har du boet her? I 6 år, 7 år. 6 år? Ja. Tror du nogensinde, at du vil sige, at du er Omar fra København? Nej. Det vil du ikke? Mm. Er det fordi du ikke vil, eller fordi du, det vil du føler, du vil? Det føler jeg ikke, fordi jeg har gambiansk baggrund, og ja, jeg er stolt af mit land. Jeg er stolt af, at jeg kommer derfra. Hvis du så var ude at rejse, og folk spurgte, hvor du var fra, ville du så sige Gambia, eller ville du så sige Danmark? Sige Gambia. Jamen også selvom du bor i Danmark? Ja, så siger jeg, at jeg bor i Danmark, og jeg kommer fra Gambia. Okay. Hvem er jer andre? Hvad føler I? Kralle? Hvis jeg boede 50 år herovre, 50 år her, ja. Jeg er stadig afghaner. Du er stadig afghaner. Men hvad synes I er den største forskel, for eksempel? Jeg synes, forskellen der på det er opdragelsen. Den måde, folk du bliver opdraget på. Som sagt er identitet en proces, og når man flytter fra en kultur til en anden kultur, så er ens identitet udfordret. Det er som om, de sætter spejl, som man spejler sig i, uden at man bemærker det i hverdagen, er blevet ændret. Man bemærker, at der er sket et eller andet mærkeligt, fordi de signaler, man sender ud, ikke bliver sendt tilbage på samme måde. Man har et problem med at finde ud af, om det, man siger og det, man gør, er opfattet rigtigt. Man kan også komme i tvivl om, hvorvidt man opfatter de andres kropssprog og det, de siger og gør på den rigtige måde. Det kan virke ret forvirrende og en stor udfordring for alle parter. Salam, min navn er Amin. Jeg er 17 år gammel og er fra Afghanistan. Mange tider, Omar. Mange er 17 år. Mange tjukker i Gambia. Jeg hedder Hussein. J'ai 18 ans, je suis tunisien. At skifte kultur er at flytte til et nyt sted. Det er svært. Det er svært at savne. Og det er hårdt at komme så langt væk fra noget, som er så tæt på ens hjerte. Men det er også rart at kunne savne en gang imellem. Det er nogle bestemte dufte, det er lyset, det kan være lydende ned fra gaden, når man vågner op på morgenen. Det er mange små ting, som der minder en om det sted, hvor man voksede op, ens barnevugge. Lidt det dilemma, man sidder i, at man holder af det sted, hvor man bor, men man holder også rigtig meget af det sted, man kommer fra, og hvor er det egentlig, man hører til? Begge steder i virkeligheden, men ingen steder. I travel lightly, I'm taking you with me, yes I've been around.
forgotten my history. No, I won't let you dig it up, dig it out, dig it out. Jeg synes, der er mange gode ting ved begge kulturer. Jeg synes, der er mange positive, mange gode ting ved at være dansker. Få lov at bo i Danmark. Jeg synes, der er en rummelighed. Der er plads til at udfordre hinanden tankemæssigt. Der er plads til at have den holdning, man nu engang har. Fordi der er demokrati, der fungerer. Der er rigtig meget plads, og der er rigtig meget frihed. Det sætter jeg stor pris på. Surprise, you lie down beside me, you give me your warm. Don't you see that I'm gaining momentum? And I'm not sure that you follow through. You've always been fickle, my dear. Spejlens identitet spejler sig i er knust, kan man ikke genkende sig selv. Man har måske mistet sin status, kan ikke finde sin rolle, og det gør tilværelsen særlig svær. Det er således hele ens identitet, der skal genforhandles. Den genforhandling involverer flere parter. I denne proces er man nødt til at forholde sig til sin egen selvopfattelse og til de muligheder, som åbner sig ved genforhandlingen, for derigennem at kunne genetablere en status og generobre en rolle. Pia, prøv at sige Amy i politiuniform i Afrika. Ja, fordi Amy har arbejdet som politidame. Har du fanget nogle røver? Masser af gang. Masser af gang. Ja, det er flot. Glæder dig godt. Du havde en anden frisur dengang. Ja. Det var lidt svært. Til at tænke på, hvorfor kan de ikke bo i en farmer og på politisk skole eller politisk arbejde. Det var lidt svært. Godmorgen, Hans Per. Så godt. Ja da. Jeg er endelig faldet i søvn. I starten det var svært for mig. Jeg blev ved med at tænke på det. Hvorfor har jeg en ordentlig job derhjemme, og så lige pludselig jeg havner til en rengård og arbejder. Men til sidst siger jeg noget til at sige til mig selv, jeg har brug for job, og jeg er nødt til at arbejde. Til at klare mig selv, både mig selv og mit barn. Vil du endnu få en smøg? Ja, det kan du godt. Man kan godt komme til at miste troen på sig selv. Der findes forskellige former for strategier, når man skal genforhandle sin identitet. Den første strategi kalder vi, man gør individuel frontstrategi. Man vælger at godtage de stereotype, kulturetiketter, man har fået påklistret for bedre at kunne distancere sig fra den. Det er rigtigt. Sådan er de fleste fra min kultur, men ikke mig, siger man så. Den anden strategi kalder vi, man bøjer sig strategi. Og det kan ske på to måder. Enten gør man sig til ét med de billeder andre tegner af ens egen kultur, og man bærer stereotyperne stolt som et flag, eller også samtykker man stiltiende. Den tredje strategi kalder vi, man går udenom strategi. Den går ud på, at man som regel med udgangspunkt i egne traditioner, som man nogle gange genoplever til formål, udvikler et skjold for sig selv, så man forskanser sig og bliver fri for at tage stilling til det nye. Disse forskellige strategier kan selvfølgelig kombineres på forskellige måder, og de kan også have forskellige retninger.
Nogle bruger dem mest for at reagere mod omverdenen, andre mest for at beskytte deres indre jeg, for at kunne hjælpe personer, som har behov for at genforhandle deres identitet. Er det nyttigt at have et godt kendskab til disse strategier, så man bedre kan identificere, hvad der motiverer indvandrernes forskellige artede adfærd, og dermed understøtte den vanskelige proces, det er at gøre det knuste spejl helt igen. Altså, når jeg sidder i toget, tænker på de bjergene, de høje bjergene. Ja. Masser af træer igen. Når toget kører igen bjergene. Dyr og mennesker, altså. Alt muligt. Kommer du så til at savne det meget? Selvfølgelig, ja. Hvad farve var der i landskabet i Afghanistan? Hvilke farver kan du beskrive? Da jeg sidder i toget, der kørte, så jeg så mange hus og lejligheder, sådan rigtig, rigtig gamle huse. Der var mange mennesker i. Hej, mit navn er Amin, og jeg er 17 år, og jeg kommer fra Afghanistan. Mit navn er Omar, jeg er 17 år, og jeg kommer fra Gambia. Hej, mit navn er Hossein, jeg er 18 år, og jeg er fra Tunisien.